Kolonisering af Australien. Opdagelsesrejsende fra England opdagede Australien i 1778, da de sejlede fra New Zealand og langs Australiens østkyst. På det tidspunkt var der allerede en befolkning på 250.000 mennesker, som blev kaldt aborigines, og som var fordelt på 500 stammer. Koloniseringen satte først ind i 1770. Dette skete, da den britiske kaptajn James Cook gik i land på øen og erklærede den østlige del af landet for tilhører af det britiske rige. I 1788 ankom så den første gruppe briter for at slå sig ned i Australien. Ud af de 1030 briter var 760 af dem straffefanger, som blev sejlet til Australien i skibe under ledelsen af guvernøren kaptajn Arthur Phillip. Man kalder den begivenhed The First Fleet. Alt i alt blev omkring 162.000 straffefanger i årene 1788 til 1868 sendt fra Storbritannien til Australien. Det var efter, at de nordamerikanske kolonier var gået tabt, at briterne skulle finde et nyt sted at skaffe sig af med deres langtidsfanger for at aflaste de engelske fængsler. Dette blev så Australien. Af de 10.000, der ankom helt frem til 1830, var kun 18% af dem frie mennesker, resten var straffefanger. De repræsentanter, som der var for den britiske regering, ville gerne tildele jord til dem, som vil tage straffefanger som arbejdskraft. Fra begyndelsen af 1800-tallet blev fangernes vigtigste rolle at styrke kolonien. Den australske guvernør Phillip opfandt et system, hvor fangerne, uanset deres fortrydelse, blev sat til et arbejde, der stemte overens med deres profession. De blev blandt andet sat til at dyrke jorden og bygge veje, broer, dæmninger og hospitaler. I midten af 1800-tallet var der bygget hele 6 forskellige britiske kolonier i Australien. Koloniseringen af landet var katastrofal for den befolkning, som levede der. Den brutale indtrængning, som skete på deres områder, forstyrrede i den grad deres vante livsform. De blev frataget deres jagtområder og vandingssteder, og briterne bragte også en masse ukendte sygdomme med sig. Urbefolkningen ville ikke være med til, at briterne skulle overtage deres land. De drog derfor i krig mod dem. Dette kostede 80% af befolkningen livet. Briternes måde at løse problemet og styre urbefolkningen på var at forgifte deres drikkevand. Henrettelser, forgiftning af fødevarer og udelukkelse af urbefolkningen i de reservater, som var ledet. Forholdet til den oprindelige befolkning blev hurtigt dårligt. Phillip havde gode intentioner, men han havde ingen forudsætning for at forstå deres livsstil og reaktioner. Straffefanger og soldater tog den oprindelige befolknings våben og redskaber og senere også deres kvinder. Det førte til voldelige episoder, som optrappedes efterhånden, som bosættelsen udvides. Og det blev klart for den oprindelige befolkning, at de hvide ikke havde i sinde at forsvinde. Australien var hermed officielt en engelsk koloni.